Hej og velkommen til Gourmet Gamers. Her er vores første video, hvor vi vil lige præsentere os selv og fortælle lidt om kanalen. Jamen, vi kan jo starte ud med at sige, hvad vi hedder. Ja, jeg hedder Thomas, og jeg er en drengerøv. Ja, og jeg hedder Thor, og jeg er også en drengerøv. Jeg hedder Simon, og jeg er også en drengerøv. Så sammen er vi Gourmet Gamers, Og vi er alle sammen drengerøv. Nu er vi så kommet ind i køkkenet. I dag skal vi lave marsbar i frityre. Og ingrediensen til den er ret der. Men inden vi går i gang, skal vi selvfølgelig lige vaske hænder. Og her er det vigtigt, at du vasker dine hænder godt og grundigt. Det første du skal bruge er marsbar. Det næste du skal bruge er så en butterdej. Altså, sådan pakket ud. Det sidste vi skal bruge, det er Olie. Nu er det så blevet tid til, at marsbaren skal åbnes. Nu skal du så pakke din marsbar ind i din butterdej. Og det er vigtigt, at du lukker den godt og grundigt. Så har vi så fået hældt 2,5 liter olie op i. Og så kan jeg bare love dig for, at der skal fyres op. Jeg skal lige sige, sådan noget olie, det kan blive rigtig varmt. Så du skal passe lidt på med det. Enten tage en lang trøje på, eller i hvert fald have en forælder i nærheden. Men hvis du rutinerer drengerøv, ligesom vi er, så kan en kortærmet lige gå. Ja. Nu lægger vi den så i gryden, så kan den ligge og hygge sig der. Den skal have en godt og vel til den ser rigtig ud. Nu er vi så kommet ud fra køkkenet og har fået lavet vores marsbar, butterdej, bar, Sputterbar. er du klar? 3, 2, 1. Det er gået hen og blevet lidt koldt. Det lyder falsk, det der. Jeg synes, den er god. Jeg synes faktisk også, den er rigtig. Min ærlige mening, den er god. Ja, Den er god. det var faktisk rigtig god. Den er godkendt af Gourmet Gamers. Gourmet Gamer godkendt. Den er Gourmet godkendt. Nej, det er godt. Det er for meget. Ja. Nå, jamen, så er vi færdige med at spise. Det var det for i dag. Og tak fordi I så med. Og Husk at like, subscribe. selvfølgelig. Der er der. Dernede. Så med i næste video. Ja. Og så må I gerne lige skrive ned i kommentaren, hvis I har nogle idéer til os. Så hej. Så tror jeg sgu ikke, er det den der.